Hallo? Kom slås. Du fucking kælling, mand. Vil du gerne slås? I hele vejen. Hun er helt rød i hovedet. Fucking rød skæg. Kom. Fuck, har du spillet dumt på mig? Gå prøve at overlåse dig med lidt træd på landet. Hun er ikke gang her. Hun er ikke hendes skal. Hold din fucking lille kælling. En. I tæller du ned? Skal jeg være bange? Bro, hjælp mig, jeg frygter allerede. Fucking kuk, mand. Fucking kuk. Hallo? Gjorde det ondt? Gjorde det ondt? Gjorde det ondt? Tud. Tud, din fucking kælling. Tud. Griner du, hva'? Fucking kælling. Ej, kan du tage det sådan? Hvad? Hvad skal jeg tage mig sammen med? Kom. Hvad fuck skal jeg tage mig sammen med? Hva? Hallo, jeg spørger lige om noget. Slip min telefon med ødelagt. Jeg skal starte med. Det er også min telefon. Nå. Ej, hvad mener du? Gå lige ned. Jeg skal lige snakke. Hallo, min telefon, Fuck, du der er må med være fucking ringe med. glad med at fucking kan sutte med pæk, mand. Ja, det er fint. Skidt med de fucking kælling. Hallo, prøv, hvis du rammer en gang til, okay? Så vil jeg fucking snakke aldrig til dig igen. Aldrig. Er det rigtigt? Aldrig nogensinde. Ej, Smil, gå lige ned fra mig. Du vejer fucking meget. Jeg er fucking ligeglad med, okay? Har du med din fucking kælling? Hallo, for sat, Dennis. Det er bare hallo, det, jeg vi mener vold. det. Au. Vi voldtager piger, ikke? Au. Det er broderskab, forstår du? Broderskab. Ej, Broderskab. Broderskab, hold din kæft, kælling. Det er jo grønt, kælling. Er du med? hallo, skal vi se mig? Det er jo grønt, mand. Hallo, lad være med. Så er det en lille dreng, eller hvad? Hallo, prøv at høre, hvad jeg siger til Hvad? dig. Ja, du burde op på et sted, ikke? Så fuck dig, din fucking ko, mand. Så lille dreng og lille dreng. Ikke? Fuck. Så Hallo, kom. du skal ikke sparke mig. Så kom. Forstår du det sådan, at du skal spille smart bare fordi Dennis står og filmer det? Jeg er lidt bange. Jeg tror, det er. Forstår du det? Jeg fucking tror, det er. Så kom. Så kom. Så kom. Fuck er det? Hallo, hvis du er så fucking smart med opladning, det er fucking Grav mig skidt, mand. Din fucking oplader, man kan sutte fucking pæk, mand. Hvad fuck skal du tro med dig? Hvad fuck? Fuck, jeg fucking mener, at nu går du væk, okay? Nu bliver det alvor. Jeg fucking mener det. Hallo, nu er det ikke for sjov, jeg siger det til dig med, okay? Forstår du Det det? er lidt for sjov, vel? Ja, jeg forstår det. Jeg laver heller ikke sjov med dig mere, forstår du det? Fucking psykose. Så kom. Fucking det. Du skal bare Så snakke kom. af nu. Kom. Dennis, sluk for det der lort. Kom, vi går ud. Nu går det mok. Fucking. Nu går det mok. Nu går det. Hallo, du skal bare derfra, okay? Jeg mener det sådan. Prøv at, det jeg mener, du ikke fatter med hensyn. Jeg siger til dig, du skal gå ud med værelse. Så skal du gå ud med værelse. Du hensyder ikke til at sige Hallo, jeg siger til dig, at du skal gå ud og dumme eller sådan noget der. Hallo, jeg spørger, om du er fucking fat svag, mand. Jeg tager for meget Prøv at, jeg beder dig narko. om det. Jeg er syg.